Camilla, vi skal have et spring. Og hvor højt vil du have den? 50. Det var også ikke det der, på det her kursus, der var på Palle, ikke? Altså han sagde, dommeren, han skal bare gå rundt og dømme, eller hun. Det prøvede han at lave alt arbejdet. Og det er også alt kommunikation foregår. Jeg synes bare, at det der dirigerer en fri båd. Ja. Skridt ud. Ja.
Jeg tænker på det, sådan det foregår i 9. klassen. Ja, og jeg vil ikke gøre det for at stå og genere hende. Jeg kunne godt tænke, at vi lige tager den en gang til, at du så lige gør det rigtigt. Kunne du ikke tænke dig at gøre det, fordi så tager vi det der gæld. Det var ikke helt færdigt der. Bare de giver sagt mig. Ja, det var meget fint. Så du må gerne tage kunden af. Og du tæller til 3. Ha, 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 ha.